De næste 10 minutter, der skal I bare spidse ører, så skal I stille spørgsmål bagefter. Men nu skal jeg forklare jer, hvad det er, at I skal præstere i KA-perioden. Vi indspiller det på video, sådan I altid kan gå tilbage og se nøjagtigt, hvad det er, jeg fortæller. Det lægger vi op på jeres hjemmeside, så spørgsmål bagefter. Hele jeres KA-periode går ud på, at I skal arbejde inden for de 5 fagområder: musik, drama, natur, værksted og medier. I det omfang, det har været muligt for mig, har jeg delt det op sådan, at I kommer til at møde de forskellige fag i små afgrænsede perioder. Dog vil det være sådan, at værksted, fordi det sådan fylder rimelig meget i læringsmålene, der kommer I til at skal være nogle andre. I skal arbejde ud fra den metode, der hedder storyline. Og det vil sige, at I skal udarbejde en storyline som en e-bog. Den skal afleveres, og I får karakter for den. Og den karakter er en væsentlig del af karakteren i jeres KA-fag. En elektronisk e-bog, en storyline, handler om, at man får skrevet en historie til en målgruppe, man selv arbejder med. Det vil altså sige, at hvis man interesserer sig for børnehavebørn, så skriver man en story til børnehavebørn. Hvis det er, at man interesserer sig for vuggestuebørn eller for udviklingsområdet eller udviklingshæmmede, så er det bare det, man vælger. Så storyen er jeres egen. Den her story handler om et eller andet, og det er den, der hele tiden centrerer de ting, som I skal møde i de forskellige fag. I de forskellige fag, der vil I jo få noget oplæg fra underviserne. I vil lære om lege i drama, I vil lære om at lave musikforløb med børn. I naturen vil I lære om noget om natur og værksted, forskellige teknikker. I medier, ja, der vil være noget omkring det her med at lave e-bøger, noget om at lave film, fotostory og alt muligt andet. Så vi som undervisere har altså nogle ting, vi byder på noget, som I lærer at gøre. Mens I er i gang med det her felt, der hedder altså at lære at være lidt i musikken, så begynder I selvfølgelig at få nogle idéer til, jamen jeg har lavet en storyline, der handler om trolde, og vi har lige haft nogle dans- og sangleje. Kunne jeg ikke lige lave om på dem, eller kunne jeg ikke lige lave det om, og så opfinder jeg min egen troldeaktivitet fra musik. Den skal I på en eller anden måde jo beskrive som en opskrift, så andre kan gøre det samme som jer. Det er altså ikke at lave en opskrift på noget, nogen har lavet i forvejen. Det er at lave en opskrift på noget, jeg selv har fundet på, eller er blevet inspireret til at finde på. Og som undervisere skal vi selvfølgelig nok hjælpe jer med at tilrettelægge og inspirere jer inden for de her fag. Det er sådan, at I til hver fagområde skal lave 2 aktiviteter. Så her har vi i virkeligheden løst halvdelen af opgaven til sammen. Det vil også være sådan, at for hvert fagområde skal man arbejde med et fokusspørgsmål. Og det her fokusspørgsmål, det er et spørgsmål, I selv stiller. Det vil altså sige, I vælger at stille et eller andet spørgsmål, der har noget med musik at gøre. For eksempel, hvis jeg nu havde noget med børnehavebørn, så kunne man godt stille spørgsmål: kan man blive gode venner af at have musik med hinanden? Her skal det svares med teori. Og teori svarer man med ved at læse i KA-bogen, og kun KA-bogen. Jeg ved godt, i dag har I snydt, I har googlet lidt og sådan nogle ting der. Men meningen er, at de røde spørgsmål, eller fokusspørgsmål, som det hedder, et spørgsmål for hver emneområde, skal besvares udelukkende for det, I kan læse til i bogen. Det er fordi, vi synes, det er vigtigt, at I får noget mellem hænderne, I får nogle håndværksmæssige færdigheder. Det her er ikke et fag, hvor man skal læse vildt meget. Vi kan ikke forbyde jer at gå på Google og andre steder for at lære noget mere, men I skal sætte jeres ambitionsniveau til det læsemæssige i det her fag, der hedder, det er kun KA-bogen, I skal læse. På den måde kan I også bedre styre jeres arbejdstid og sige, det er der afsat tid til. Hver fokusspørgsmål skal vare i alt en halv side, og der gælder nogle forskellige ting omkring de her, det vender jeg lige tilbage til. Så det er ikke, man kan ikke skrive side op og side ned, man må skrive præcist.
og fagligt, og det lærer I også, hvordan det kommer til. Det næste, man selvfølgelig altid skal tænke på, det er jo, at selve storyline-didaktikken er, at til hver aktivitet har man en motivationshistorie. Det er ligesom det, der binder tingene sammen i børnenes hoveder. Og den her motivationshistorie, den står ligesom, når man skal skrive opskriften, så kommer den her først, og så nedenunder kommer aktiviteten. Så det færdige mål bliver altså en elektronisk bog, hvor enhver pædagog, eller pædagogisk assistent, nu siger jeg pædagog, fordi pædagogerne, de har ikke KA-fag mere, det er afskaffet. Det censurerer jeg lige væk. Undskyld. I er altså dem, der i virkeligheden de næste 10 år styrer inden for det her felt. Det er ret sejt at vide. Det er vi ret stolte af at være sammen med jer omkring det. Men på legekonsulenterne.dk kan I se nogle af alle de andre klassers e-bøger. Hvis man vil have det udgivet, så kan man få det ud på den. Det er sådan et frivilligt projekt, jeg har med at lave sådan nogle e-bøger. Der kan I blive inspireret af den. Men ideen er, at selvfølgelig, når det her det er elektronisk, så er det fordi, I er nede i noget med mediedelen, så arbejder vi blandt andet med det her med dokumentation. Og der er det rigtig vigtigt at huske på, at de her aktivitetsbeskrivelser, det er hvordan. Altså det kan besvares med hvordan. Mange af jer er muligvis vant til at dokumentere, i dag har vi gået i skoven, i dag har vi gjort det. Men det er ikke det, I skal lave. En aktivitetsbeskrivelse er som en kageopskrift. Altså, jeg kan printe den ud, og så lære trolde, kogle, leg, fange. Eller jeg kan lære troldedansen. Eller jeg kan se, hvordan garnmonster og garnormefamilien ser ud. Det vil altså sige, at når I er færdige her, så er der 22 opskrifter. Gange 2, gange 5. Det vil altså sige, det kan vi til at regne, det 44, over 200 aktiviteter, som I selv har været med til at finde på. Det er jo ret fedt. Så på den måde kan man sige, at storyline også er en måde, hvorpå, når man så går tilbage i sin praksis og prøver nogle af de her ting, så har man faktisk også rigtig meget, man kan gå ud og faktisk opgøre. Til sidst kan man sige, at det vi starter med allerede næste uge, det er at lære at lave en e-bog, så det bliver fortroligt med det her. Og jeg skal hilse at sige, det er rigtig nemt. Det er også rimelig nemt efterhånden at begynde at stille sig de her fokusspørgsmål, fordi I kan allerede kigge på i dag, og I kan kigge i den der mappe, der hedder opstart. Der har vi faktisk alt materiale til det. Den sidste ting, der er vigtigt at huske på, det er selvfølgelig noget omkring, at det her det er jo et individuelt projekt. Så det vil altså sige, at når man kommer til timerne, så får I selvfølgelig noget inspiration, men så bliver der også altid noget tid til, at I kan arbejde med jeres storyline selv. Og det er jo jer selv, der må styre og sige, jeg kunne godt tænke mig at vide noget om gips, og så får man noget om gips. Ej, jeg har lige en idé om sten, det er noget med at spille på instrumenter. Hvordan gør man lige det, hvis det for eksempel er et vuggestuegør? Så I kan jo i høj grad også være med til at præge noget af det, vi skal undervise i. Så det inviterer vi jer også til, det er den der dialog om indholdet. Selvfølgelig skal I lære nogle ting, og hvis I kigger på medie, så er der også nogle ting, I skal lære. Men så er det det der, jamen jeg kunne godt tænke mig at bruge det på den og den måde, og det får man arbejde. Der er afsat tid i hele jeres studieforløb i KA-fag til, at I har tid til at arbejde det her. Jeg plejer at sige, når I nu har haft musik et stykke tid, så kommer der som regel en dag, hvor I kan gøre det færdigt inden for musik. Når I har haft værksted, så kommer der nogle dage, hvor man kan arbejde med det. Men det kan I alle sammen se i studieforløbet. Der gælder så nogle helt formelle krav omkring lige form og indhold, og dem viser jeg lige om 2 sekunder, når Søren har trykket på pause.